Alle sejler sig til. Det er her. Det er nu. Det er knivskarpt. Claus Jensen, halvleg 0-0. Hvordan har du det lige nu? Selvfølgelig er jeg ikke tilfredsstillende, at vi ikke er foran, ikke? Men på den anden side, altså, vi scorer ikke, og de andre scorer ikke, så på den måde er det okay med 0-0. Efter pausen, anden halvleg. Nu må vi se, ikke? Men det er et realistisk bud. Tak skal du have. Allan Krone, halvlegsinterview med Claus Jensen i halvlegen. Hvordan har du det? Ja, altså det er jo klart, ikke? Altså jeg følger jo bare taktikken, ikke? Og presser på fra start, ikke? Og så får jeg den her hurtige chance, ikke? Og så spørger jeg bare første gang, hvordan har du det? Og hvordan har du så med det? Ja, altså det er jo dejligt at se en spørgsmål gå igennem, ikke? Altså Claus Jensen er jo en erfaren spiller, ikke? Men altså i aften, der var han til at tale med, ikke? Og sådan kan fodbold jo også være nogle gange. Og så får du straks efter en ny åbning. Vi kan lige se den på skærmen her. Hvad tænker du lige der? Ja, altså, det hele går ret hurtigt, ikke? Altså, jeg kigger op, ikke? Og så står han der, og så spørger jeg bare, ikke? Altså, det er ren refleks. Altså, det er jo noget, vi har øvet tusindvis af gange til træning, men altså, det er jo fedt, når det lykkes, ikke? Allan Krone, tak skal du have. Niels Dahl, interview om halvlegsinterview med Allan Krone. Hvordan har du det? TV2 Sporten. Vi går bag om dem, der går bag om sporten.